Jeg anstrenger mig, når jeg løber. Jeg anstrenger mig, når jeg løber. Du kan ikke få en god karakter uden at anstrenge dig. Du kan ikke få en god karakter uden at anstrenge dig. Eksamen udgør 60% af karakteren. Eksamen udgør 60% af karakteren. Renterne udgør 3.000 kroner om året. Renterne udgør 3.000 kroner om året. Manden låner penge ud til 3% i rente. Manden låner penge ud til 3% i rente. Jeg skal aflevere en bog, jeg har lånt. Jeg skal aflevere en bog, jeg har lånt. Han afleverer bøgerne fra et bibliotek. Han afleverer bøgerne fra et bibliotek. Biblioteket har mange nyanskaffelser. Biblioteket har mange nyanskaffelser. Det er på høje tid at anskaffe sig en motorcykel. Det er på høje tid at anskaffe sig en motorcykel. Det er på høje tid at komme i seng. Det er på høje tid at komme i seng.